Velkommen til Cementismark. Kom med ind for at opleve en af Nordens førende hydraulikvirksomheder. Virksomheden den er etableret i 1994. Noget af det, vi opnåede gennem årene, det er teknologisk lederskab blandt de førende totalleverandører af hydraulikløsninger i hele Norden. Vi bryster os af at være på toppen af hydraulikken. En af de måder, vi opnår det på, det er ved, at vores gode medarbejdere har et rigtig stort vidensniveau om alt, hvad de laver. Ydermere, så går vi meget op i kvalitet, og det gennemsyrer hele vores forsyningskæde. Jeg hedder Rune Simonsen. Jeg er sælger her hos Sermann & Tipsmark. Hos Sermann & Tipsmark der leverer vi hydraulikanlæg både til store internationale kunder og til lokale kunder. Vi følger kunden hele vejen, lige fra designfasen til at få fremstillet produktet. Er der nogle ting, som ikke giver mening, så tør vi udfordre kunden også og spørge, er det lige det her, I har brug for? Vi leverer det rigtige produkt hver gang. Jeg hedder Anders, og jeg arbejder til daglig med opbygning af hydrauliske testsystemer. Vi har aldrig to projekter som er ens, og det kan jeg rigtig godt lide. Det er med til at gøre, at ens hverdag ikke bliver triviel, og man altid bliver fagligt udfordret, og det er super vigtigt for mig. Det er en fleksibel arbejdsplads, som virkelig tager hensyn til ens ønsker og udfordringer i forhold til de arbejdsmæssige opgaver, men bestemt også privat, hvor der virkelig bliver taget hensyn til den enkelte. Og det er super vigtigt, synes jeg. Vi værner rigtig meget om høj kvalitet. Det er det, vi skal leve af, og det er også det, der er med til at opretholde den faglige stolthed, som driver ens hverdag. Vi hos Sermann & Tipsmark leverer udstyr til hele verden, alle forskellige industrier, både marinebranchen, energibranchen, vind, varme og alle mulige andre ting. Anlægget her bagved er til en dansk kunde i industrien. Der er mange forskellige discipliner involveret, og vi leverer hele løsningen med software, hardware og test, CE-mærket og godkendt til kunden. Vi bygger løsninger i alle størrelser og alle former, helt ned fra en maskine, der skal stå på en vinduesfabrik, til installation af store offshore vindmøller. Vi favner teknisk lederskab i alle vores løsninger.